Hej og velkommen til vores øvelse i bevægelse. Vi har valgt at kombinere et Jeopardy-spil med forskellige fysiske øvelser, som eleverne skal udføre i takt med at spillet progresserer. Det her er bare en skabelon, hvor vi har prøvet med alle mulige fag, og den vil vi gerne prøve at vise for jer nu. Det første, der skal gøres, er, at klassen skal dele op i passende hold. Her er vi som hold 1 og hold 2. Dernæst skal klassen hurtigt ryddes. Når det er sket, skal der udvælges en holdkaptajn på begge hold. I er nu allerede klar til at spille bevægelse Jeopardy. Når spillet går i gang, skal det første hold vælge et spørgsmål. What kind of a bird is the ugly duckling? Swan. Og det rigtige svar er a swan. Hold 1 svaret rigtigt, og derfor skal det næste hold udføre øvelserne. Der er her tale om 10 høje knæløft. Det var rigtig godt. Dernæst skal hold 2 vælge et spørgsmål. Vi tager kristendom 100. Læreren vælger her kristendom til 100 point. Okay. Spørgsmålet lyder her. Hvor mange bud kom Moses med? 100. Jeg ved det. Det er 100. Svarer vi 100? Nej, det gør vi ikke. Det er 100. Jeg ved det er 100. Det er 100. Vi siger 100. Og det rigtige svar er 10 bud. Det var desværre forkert. Yes. Jeg troede det var rigtigt. Det betyder, at holdet selv skal lave øvelserne. Her 5 hop på et ben. Det var godt. Hold 1 skal nu vælge et spørgsmål igen. Vi vælger historietræk. Du kører bare nu. Chancen. Eleverne har nu mulighed for at give læreren øvelserne, hvis de kan svare rigtigt på spørgsmålet. Spørgsmålet lyder her. Hvad hed vikingernes religion? Asetro. Og svaret er asetro. Eleverne har svaret rigtigt, og læreren skal nu lave øvelserne. Der er her tale om 15 sprællemand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Husk også at give de forskellige hold point, når de svarer rigtigt. Og minuspoint, når de svarer forkert. Hej og velkommen til vores øvelse i bevægelse. Vores koncept er, at vi har lavet et Jeopardy-spil, der kombinerer forskellige fag med forskellige fysiske aktiviteter. Som I kan se her. Og svaret er asetro. Eleverne har svaret rigtigt, og læreren skal nu lave øvelserne. Der er her tale om 15 sprællemand. Okay, vi står bare nu. Det første, I skal gøre, er at dele klassen op i passende store hold. Her er vi som hold 1. Nej!